her, Scooby. Hvorfor er det os to, der skal være lokkemad igen? Stubbe, det er ikke din replik. Okay. Hør her, Scoobot. Vi bliver nødt til at lægge kortet lige her i den gamle kanon, så spøgelserne kan finde deres guld og endelig få fred. Kort! Opfør det naturligt, Scooby. God idé, Norvel. Ja, vi må hjemad nu. Det spøjse spøgelse tog Madding og stak af samme vej, som han kom. Vi er klar. Når han kommer efter guldet, fanger vi ham. Tyst, stille I to. Vi prøver at gemme os. Hvornår er spøgelser begyndt at køre traktor? Det har vi allerede talt om. Nå, okay, beklager. Vores egen fælde i vejet. Det virkede ikke. Kom så, vi skal have fanget det spøgelse. Venner, I sætter efter ham. Skip, du skal med mig. Vi er på vej. Vi fanger ham. Vent og se. Vi må op i tempo. Hvordan får vi fanget spøgelset? Vi skal ham af med passet. Åh, den kliché er så tam. Han mener slagmarkspasset. Det lyder som en plan. Man kan ikke undvige morgendagens ansvar. Vi har ignoreret det i dag.